7. Første gang. Klaus! Vi stopper. Hvad fanden er det, der fucking foregår? Hvad fanden er der med ham fotomanden der? Med fotomanden? Ja, en pat stiv, eller hvad? Det sejler rundt det hele. Godt, vi går på stativ. Du har præcis 5 sekunder til at fjerne det lort, ellers tager det lokum og får op i røven på dig. Det her er Tony. Tony vil gerne i biffen med sine børn. Jeg tror ikke, du må se dem. Se dem en gang om måneden, ikke? I 5 timer. Men det er jo godt. Hej far. Hej Ida. Far. Hej Brian. Det hedder jeg jo så ikke mere. Jeg hedder ikke Brian mere. Vi har skiftet navn. Han hedder Gustav nu. Ja, hvad? Det her er Claus. Claus laver ikke film for børn. Kommer lige fra Berlin Festivalen, så jeg har lidt jetlag. Jeg tror, vi har lavet et lille mirakel. Hvad har du egentlig tænkt, at vi skal lave for? Skal du i biffen, ikke? Jeg har bestilt billetterne. Skal jeg lige vise mig lige aviserne? 6 stjerner over hele linjen. Mesterværk. Ja, fik vist kun 4 i information, ikke? Altså, der er ikke nogen, der læser den lortavis. Længe må du tage din medicin, eller hvad? Der stod i kraft, den mig, det var et mesterværk, ikke, mand? Du ville sgu heller ikke bryde dig om at få serveret en hundlort, når du bestilte en hakkedreng. Nå. Hvor mange billetter har den talt? 7. 7? Jamen, det er da skide godt. Du har da aldrig solgt så meget. Claus, her i premiere-weekenden satte din film faktisk en trist Danmarks-rekord. Jeg laver ikke film for publikums skyld. Jeg laver film for min egen skyld. Skal du være statist? Og dig der! Mig? Ikke det der bøssesvin! Kom nu! Jeg mister måske retten til at se mine unger på grund af dig. Og hvis det sker, så er din røv en sommerhat resten af dit liv. Jeg skal selvfølgelig sige undskyld til den psykopat. Det her kommer til at gå over historien som det værste, der nogensinde er blevet optaget. Ved du hvad, du æder op med en klar fat at høre på. Du er Claus. Klok! Film er din sund! Er det det? Hør, jeg har ikke gået på teaterskolen i 4 år for at slagte en hund og sige underlige replikker. Så du er en røv, Tony, du ikke har ringet. Ja, det forstår jeg godt. Nå, hvor længe har I to turde, du har været kærester? Er du bare ligeglad med, at det er noget lort, vi har lavet? Det er jo bare en film, Claus. Undskyld, hvem er det, der skal røvkugle her for at få en croissant og en latte? Kom nu, venner. Det kan ikke være mig, der gør det hele.